Wow. Du skal ikke spørge, hvordan jeg kunne klare det, fordi det ved jeg ikke. Og det er kun ét liv, er det ikke? Ja, kun ét liv, ét life. Ét alt. Ét life, og hvis jeg dør, så skal jeg blive sat hele livet. Okay. Så rip mig, hvis jeg dør. Bare én eneste gang. Okay, vi er nået længere end før. Fuck. Okay. Okay, kom så. Kom så, kom så, kom. Hvis du dør, ikke? Yes! Okay, stop.